Hvor er det dig, du bor? Han bor nede ved siden af mig. Er det der, eller? Nej, det er, det er deroppe, ja. Ja, okay, ja. Hvis jeg lige må have lov til at stå og nøde det lidt i fred. Ja, nu er jeg alligevel ved modet. Jeg skulle flytte hele vejen til Gentofte. Hvordan skal det gå? Tak. Tak for musik. Kom. Vi går ind igen. Tak. Du er altså stadig rigtig god, synes jeg. Selvfølgelig er jeg det. Ja. Der er intet, der ændrer sig. Og vi laver bare nogle indklip. Hvis du kan sætte dig her måske. Hvad siger du så? Ja, så kunne vi lave nogle indklip af dine hænder. Sådan hvis, det er ikke fordi, jeg siger, der er noget, men hvis der var et eller andet i teksten, hvor du tænker sådan, dem vil du gerne lige have haft mulighed for at tage om, så laver vi lige et indklip, måske, hvor du lige gør alt det med hænderne. Har du mig på hænderne? Jeg gør bare nogle naturlige ting med hænderne, ikke sandt? Jo, tak. Er det bare sådan? Hvordan ligger man normalt? Er det bare sådan? Du så mig, da jeg lavede talen. Hvordan lå mine hænder? Sådan her? Der havde du en kort i hånden. Gud! Dem skal vi da have med. Ja, så bare lige sådan her. Sådan? Ja. Prøv at flyt den anden hånd, du har nede i skridtet der. Sådan der. Rigtig godt. Ja, prøv. Er det sådan her? Ja, så måske begge hænder på kortene. Ja, og så op med kortene. Lidt længere ned. Der.